Farver? Hvad er det for noget? Ja, farver det er jo håbets far. Blå det. Jeg skal snakke om at overtale en eller anden til at gå ind. Filmer du nu? Jeg har ikke nogen farve, jeg er blank. Hej. Hej, jeg kan godt lide farven blå, fordi den minder mig om vand, og så gør den mig liderlig. Lives in the blue world, and all day and all night and never. I'm blue, Hvem går op i kun at have blødt tøj på? Ja, jeg gør i hvert fald ikke. Hvad så nu? Velkommen til Masses og Christian videodagbog del 1. Rød. Hvad fanden er det for en farve? Rød, det er kærlighed. Kærlighed, når det er bedst. Så billeder du bare. Nej, det bruser. Hvad fuck var det? Venters. Der skete ingenting. Gul og grøn. Hvad er det for en farve? Du ved godt nok. Ej! Boom! Jeg kan bare næsten ikke få luft. Kunne jeg selvfølgelig også bare trække vejret. Men jeg kan godt lide farven gul, fordi den minder mig om solen. Og så gør den mig liderlig. Og farven grøn, den er også helt fantastisk. Den minder mig om græsset, det grønne græs. Og så gør den mig sgu også liderlig. Køber dig, Den filmer. Min line danser ind, min